Har jeg vel til mit gameplays med FIFA15. Og ja, det er sådan set min mand. Og det jeg tænker på er Simmerhorn. Og det jeg tænker på, det er, ja, han skal sgu selvfølgelig være nummer 7. Det jeg tænker på, ikke? Det jeg glæder mig virkelig til, når det er, han får... Se, ja, Andreas, hvad synes du? Skal det være hængende eller pæn? Hængende. Jeg kan godt, det er meget pænere. Og så langt, tror jeg. Jamen, det kan jeg ikke få endnu. Men det bliver mega fedt, at jeg kan få det. Og jeg glæder mig altså også virkelig meget til, når der er for stramt tråd. Så bliver det bare fedt. Og jeg har skåret 31 mål. Er han god? Meget lige. Jeg kan lige kigge det lige om lidt. For hævn 2 gange. Wow. 5 frispark på nu. Wow. Tilkendt, der er 2 frispark. Okay. Ude i sneen, ude i regnen. Okay, jeg håber virkelig, vi kommer til at spille i regn eller sne. Kan I må spille med? Ja, ja. Ej, kan være de andre hold? Kan være den? Nej, vi skal være hjemme. Ej, må jeg se. Ej, ude. Nu så jeg. Ja, okay, der skårede jeg sygt mange. De siger, jeg skal lige se noget. Spilindstillinger. Sommer. Der. Hallo, nej. Det skal være snevejr. Nej, regnvejr, så får jeg... Nej, ja, snevejr jo. Fordi de ting kan jeg jo så få. Okay. Er du klar? Ja. Og jeg vil helst gerne... Se mig, hvis det er i orden med dig. Er det det? Jamen, jeg vil gerne være målmand. Må jeg ikke være målmand? Jamen, Andreas. Det er jeg så god til. Du ved ikke, hvor god jeg er til målmand. Andreas, du ved godt, vi ikke selv kan vælge, hvem der vi vil være. Jo, det kan man godt. Nej, det kan man ikke. Jeg ved, hvordan man vælger, hvor man kun er målmand. Ja, det er select, er det ikke? Jo. Yes, Andreas! Jeg hedder Andreas Madsen. Og så sætter jeg mig lige rundt på igen. Sådan der. Superligaen! Ja, man. Ja, da, vi spiller i sne. Fuck! Nej, jeg var nummer 7. Ja, da! Så skal jeg fandme... Nej, hvad laver du? Undskyld. Så må tage fandme turen, og han skyder. Hvorfor kan jeg ikke være målmanden? Tryk select! Det gør jeg også. Nå, det kan man ikke godt. Jeg er vanvittig jo. Skal vi så prøve det, Magnus, bagefter så? Det er simpelthen, jeg kan. Du skal have bolden. Hvad? Det er dig, der skal have bolden. Er du ham hele tiden, ham der? Nej, nej. Desværre ikke. Hey Magnus, jeg kan også vælge, hvem jeg vil være hele tiden. Nej, Magnus, men jeg kan godt vælge, hvem jeg vil være hele Ja, tiden. jeg kan bare ikke huske, hvordan fuck er det nu, man gør det? Er det ikke inden under start? Jo, inden den starter, så kan Nej, man... det er mig. Det er Simmer. Aflever mig. Stik nu. What the fuck? Okay, vi er inden under starten. Ja. Befri. Befrist. Er det bare de der ting, der er? Yeah. Hey! Hey! Det er bare sådan nogle ting, der jeg skal gøre for at gøre mig bedre. Man, det skal være før kamp. Okay, Simmer, han er dybt. Shit. Larsen. Magnus, Avlen. Ja, må jeg lige... Jeg skal lige... skills. Og en skud. Nej, fuck, det var egentlig ellers tæt på. Hallo, ham der, han er fandme en god målmand. Nu ved jeg hvorfor. Vi spiller semi-pro. Fuck, det er det.